velkommen til William Peter Buske part 3. Så har vi den her busk, som der minder om den første. Men det er ikke det samme, har vi fundet ud af. Ja. Og så vi kan se fra den sidste busk, den var ikke særlig god. Det gjorde lidt ondt på mig. Ja, så nu skal vi rate den her busk. Er I klar? 3, 2, 1, turn ready mode! Var det dine knogler, der knækkede der, eller? Ja. Okay. Blødhed 8 ud af 10. Hårdhed 0 ud af 10. Smerte? 1 ud af 10. Den var fin. Så jeg kan rate... Hvordan synes du, busken ser ud? Den er rigtig grim. Så jeg kan godt rate den her... jeg kan godt anbefale den her busk. Så hvis du skal lave buskhop, så tag sådan her busk. Den er rigtig god. Nå, men vi ses. Vi ses. Max Bye bye. i part 4 nok, fordi nu har han lidt ondt, og vi skal til hjem.